Sådan der. Fugleskidt. Ja, vi gør. Ja, det vidste jeg ikke. Sig noget klogt. Ja. Sig noget klogt. Læbe på håret. Ja, det vil også. Det vidste I ikke. Så hvad skal du ind og have? Det ved jeg faktisk ikke. Lad os gå videre. Det er bare. Er det ikke dem her? Jo, det er dem. Ja, kom så. Videre. Det er nogen, der er nu. Nej, det er sådan den nu. Så hvad skal du ind og have? Det er den. Du skal have. Op. Skal du have det her til at drikke? Nej, jeg er ikke tørstig, du. Det er jeg. Du skal ikke stikke af, vel? Smut med dig. Du skal ikke have dinosaurchokolade. Der var Nutella. Hvad med marmelade? Vi har også med marmelade. Du har spist resten. Det er så meget løgn. Faktisk meget at spise resten. Det er din skyld. Så hvad leder du efter? Kiks. Din kiks. Din kiks. Sådan. Sådan kan I det sige sammen på venner. Mhm. Hvad har du så fået i dag? Kinder døde. Den var. Skal vi den her? Har du købt noget i dag? Nej, der har jeg faktisk. Har du fået noget i dag? Jo, jeg købte nogle... en t-shirt. Med mutters. Med fuck yeah. Med alle mulige andre. Den var. Og Tag det. nej. Og hvor er det så, vi filmer henne lige nu? Vi filmer i Klunte 1. Klunte over i Kroatien. Ved hvilken by? I Kjavn. Nå, det er Kula. Luna, ja. Pule. Jeg ved ikke lige, Pule. Kula. Handeland. Ja. Kom, vi går derovre. Og derovre ligger der en Kaufland. Og hvad betyder det? Kaufland, det ved jeg. Det betyder købeland. Købeland. Fordi det siger jeg til dig. Bogstav. Sådan går du bare rundt. Skal det her, det skal så på din YouTube, eller hvad? Min? Ja, din. Dagens, Da jeg var i Kroatien. dagens tur i Kroatien. Jeg var i Kroatien i sommerferien 2020. Skal vi bare lave anden ny? Den vej. Jeg leder faktisk efter min... Nej, han er ikke dernede. Det troede jeg ikke. Videre. What the fudge? Den her, du har bare jo større. Just ægbomben. Springe i luften på mas. Nu på den der effekt på, hvor det springer i luften. Ja. Kom nu. Just det, bus. Bruno Mars. Nej, det tror jeg ikke. Har en Barbie-dukke, eller? Det er lige noget for. Er du sikker på, at du ikke skal tilbage og have den der Burberry-taske? Nej, men det er jo dig, der vil have den der Berry-taske. Berry-tasken. Lad os gå til højre her. Men det er den om, ved du, hvor de er henne? Nej, det er nemlig det, jeg ikke gør, så derfor siger vi godt. Du skal vende lidt, din kameramand er doven. Fordi jeg har det sådan med, at nogle gange, der
drøber jeg. Drøber du? Ja, jeg tror, det er ikke så rart. Nej, det kan jeg godt forstå. Det bliver helt usikkert, og så drukner i oversvømmelse. Sådan noget gult mærkeligt. Det hedder tis. Okay. Vi går videre. Det her supermarked er som et Supermarked. Men er det ikke supermarked? Jeg tror, det er et supermarked. Kan godt det er et supermarked. Vi sender lige over. Okay. Jeg ser, så vil jeg gå hen til. Der er den. Hva? Normalt. Altså ikke sådan normalt. SMS normalt. Jeg sms'er en meget lang sms. Ikke løb din kamera, men er langsom. Du kan godt få den igen. Det er smukt. Bacon. Så lad os finde noget bacon. Altså, de store bacon eller de små bacon. Man kan faktisk købe noget bacon, der er så små der. Det burde du vide. Det er næsten samme pris. Sådan. Du skal jo vide, at der er små børn, der kigger med. Nej, det er der ikke. Den vej. Det er nemlig aldersbegrænset. Tror jeg. Er det fordi, der er duelur på din trøje? Ja, nemlig. Nej, det var is, tror jeg. Nej, det er Prøv lige at duelur. smage. Det var lort. Det går det der. Au. Hvad? Man dræber ikke kameramanden. Jo, han gør. Nej, ellers kan man ikke kameraoptage for dig, vel? Det er da en lille skænke. Hey, dækken. Kan du sige farvel?